Og velkommen tilbage til min fanvideo-serie, kan man vel godt kalde det. Jeg filmer på min gamle iPhone, fordi så kan jeg bedre sørge for, at der kommer billeder herop, fordi det kan jeg ikke på min Sony, der mangler sådan et redigeringsprogram. Så jeg håber lidt, at lyden er okay, og kvaliteten er okay. Jeg har igen fået skønne, lange beskeder, som jeg vil læse op for jer. Et menneske kan føle sig presset i alle aldre. Rigtig god video. Glæder mig til at se mit liv, serie. Og jeg er glad for at høre, at du har fået det bedre efter forløbet i samtalehuset. Jamen, mange tak skal du have, og jeg skal nok prøve at lave de der mit livs serie lidt oftere. Jeg synes, det er meget hyggeligt lige at holde opdateret omkring, hvordan jeg har det, hvad jeg går og laver. Så tak! Hej Lærke. Mig og min veninde elsker dig rigtig meget. Og elsker dine videoer. Hilsen Sara og Laura. Mange, mange tak, piger. Jeg synes, at dine videoer er rigtig gode, og jeg ser din vlog, fordi jeg synes, de er spændende. Bliv ved med at lave videoer. Mange tak skal du have, og jeg er rigtig glad for, at du synes, min vlog er spændende. Jeg skal nok prøve at lave lidt flere vlog, når der sker noget spændende, fordi det synes jeg nu selv er meget hyggeligt. Du har en mega god YouTube-kanal. Ser lige din video om din plejefamilie. God video. Du er så smuk med og uden makeup. Bliv endelig ved med at være glad og være dig selv. Elsker din personlighed. Og bliv ved med dit gode arbejde, Mie. Mange, mange tak skal du have for den her søde besked, Mie. Det gør mig glad, at jeg ikke behøves at putte så meget makeup på, når jeg filmer videoer til jer. Og jeg bare kan være mig selv. Det prøver jeg så vidt muligt også at gøre i mine videoer. Jeg elsker at se dine videoer, og du lægger nogle gode ting op. Jeg synes, det er hyggeligt at sidde og se på dig. Mange tak skal du have, og del fra Snapchat. Så jeg er rigtig glad for, at mange af jer skriver både på Snapchat og på Instagram. Så I må meget gerne blive ved med at sende sidebeskeder til mig, fordi så kan jeg lave de her fanvideoer oftere. Fordi jeg gerne vil sidde og snakke, samtidig med at der kommer billeder op, for det kan jeg se, at det fungerer rigtig godt, og det kan I godt lide. Så det må jeg meget gerne blive ved med. Og jeg ved ikke lige helt, hvor tit jeg skal lave de her fanvideoer. Det kommer selvfølgelig også an på, om jeg overhovedet får nogle beskeder fra jer. Men jeg håber, I har det godt, og en lidt kort fanvideo til at starte med. Vi skal lige i gang igen jo, men I må have det godt, og så ses vi forhåbentlig snart igen. Hej hej!